Torsdag 5. november, der mødes jeg med Søren Pind, landets justitsminister, vores allesammen sheriff, for at diskutere retsforbeholdet. Det glæder mig rigtig meget til. Det er måneder siden, jeg sendte invitationen, og derfor så glæder jeg mig til endelig at få lov til at krydse klinger med Søren Pind om det her spørgsmål. Dog så ærger det mig lidt, at politikken har valgt at sige, at der skal være brugerbetaling, at det koster noget for at komme ind her. Det bryder mig faktisk ikke om. Derfor vil jeg godt sende en opfordring til politikken om at lade det være gratis. Jeg ved, der allerede er mange, der har tilmeldt sig, men det skal ikke koste penge at komme ind og se en politisk debat. Slet ikke mellem Søren Pind og mig. Det håber du er enig i, Søren.